med den præstation, de leverede i omgang på tid, så er Sønderjylland døver en anelse hurtigere end Kasper Jessen. Ja, de her 5 her, næste hurtigste på omgang på tid. De har altså gode muligheder her for at kvalificere sig til finalen, men det er altså et meget taktisk spil, som også spil her, og så er der selvfølgelig også et spørgsmål om det er uheld. Följ dörra, bröska pissa. Så nu er det lige nøjagtigt, hvor de sidder inde, og så er de alene uden Peter. Kører lige går. Der er Leiseke. Jessen på 3. position. Kører og ude bagfra Kovanis og Borisov. Det er afvist. Jetsi! We have a crash. Crash in the finish line.